Det smager rent guf. Nej, hvad skal I? Vi skal bare have en enkelt øl, så tror jeg, det bliver mig over. Det er ikke. I skal med mig. Det tror jeg godt, det kunne blive spændende. Jeg lover dig, hvor det bliver sygt spændende. Ja. Ja, jeg ved ikke selv, hvor vi skal hen. Nej, det må vi lige have til gode, den der. Ja, så lover du mig også, at vi har den til gode. Ja, så må vi have det. Det ser sjovt ud i hvert fald. Jeg har sådan i skalp. Hey! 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 Hallo! Jeg har gået skål med, det Ja, så er det med mig. Jeg smager den der. Skal jeg smage? Ja, jeg smager den. Det er rigtig godt. Der skal vi på... Det er labber. Jeg kan ikke tage mere. Okay. Lad mig lige så. Hold det, synes jeg er rigtig smadret. Nej, jeg synes, det er meget normalt. Det er dag, det var mand. Normalt, det skal jeg ikke. Ja, nu bunder vi. Du bunder bare. Ja, det gør jeg. Det kan jeg love dig for. Bare lige med mig. Laver. Det er jo rigtig god. Okay. I kan lige så godt spare mig i svæld. Jeg falder ikke med dig. Nej, nu må det stoppe. Hey, gå dog! Hey, vil I smage mit det vil du ikke. Ej, okay. Er det skjult kamera, eller hvad? Ja, det må det være. Ja, det tror jeg på. God dag, du. Okay. Jeg synes, det er for sygt. Hey! Hey, Morten! Hvad skal jeg på? Hvad har du lavet, før du kom herned? Ja, det er du slet ikke ved. Nej, jeg tror ikke. Lad mig lige det der. Jeg har været i Esbjerg. Nå. Og så kommer vi herop. Og det hjælper bare ikke at skide på det. Det er rigtig godt. Hey, Frøken! Vil du lugte til mine øjne? Nej. Jeg har ikke så godt. Nej. Vi tager til Hamburg nu. Nå, i dag? Vi overvejer faktisk, om det er i dag eller i morgen. Jeg synes, vi skal tage dig ned i dag. Ja, problemet er, har du været i Hamburg? Ja. Det er psycho. Sidst jeg var i Hamburg. Jeg kunne næsten dø. Hvordan var du stadig var dernede? Ja, det er jo vold psycho dernede. Folk de falder jo mindre end mig. Og det sker ikke så meget. De går bare og savler. Alle sammen? Ej, nu må du stoppe. Ja, nu må du stoppe. Ja, det stopper ikke. I må... Hey, åh! Ej, det må jeg ikke. Har du taget, mand? Ja. Jeg ved det virkelig ikke. Men det er rigtig godt. Ja, det tror jeg på. Hey! Hvad så? Hey! Sådan, man! I er flot fyr! Ej, nu går jeg lige der for en til. Ja, det lyder som en god idé. Det må jeg ikke have. Vi ses. Ja, jeg skal bare ignorere mig fuldstændig. Det er god underholdning. Jeg har ikke grinet så meget i lang tid. Ja, men problemet er, jeg falder virkelig ned. Hey, Bryggen! Hey! Jeg er lige ved at lave noget ny
minutter her. Det er mega stenende, så der det er mega hyggeligt at stå her. Det er bare en YouTube-klassiker, det der. Ja, skal vi gå ind og drikke, eller hvad? Tillykke med brylluppet. Ja, jeg blev gift med ham der. Ja, det er sygt. I fredags. Jeg blev gift med det svin der. Vi blev gift med Binus. Der var en eller anden, han siger, jeg er bræst. Ja, det er en god med dig, det er et syge svin, det kan jeg bare. Så skal vi da giftes. Nu er papirerne også kommet igennem og sådan noget, og jeg har fået papirerne. Jeg tænkte bare, ja, det er bare en god joke. Ja, det var du måtte ikke. Nu er jeg gift med det svin der. Du har også 500, hvis jeg skal skilles. Jeg skal aldrig skilles. Nej. 500. Jack Reil blev gift med det gyldne skilles. Det skal bare stoppe. Ja, okay. 2 sekunder. Okay. Ja. Du må lige sige hej til det. De falder bare ikke med det. Det er jo sammen, der ikke falder noget. Ja, det har jeg også. Hvad har han taget? Hvad har han taget?